Men det giver også, det giver godt. Slangebom, så er det lige bare med at fylde den op med gylde. Jamen, det prøver jeg at gøre. Det også bare det der med, at der bare står stupid, er ligesom om, at der er nogen, der har været nede og klippet det med en saks. Ja, men jeg må godt tale til det her. Åh, gud. Åh, ja da. Der er kun én grund til, at den gør det, det er fordi, du ikke er på gyldevogn. Jo. Nej, det var så gør den det ikke. Træls. Hold da kæft. Stimmerol, dare to open mouth. Stimmerol, dare to shut the open mouth. Dare to shut the fuck.